Hej og velkommen til Åben Kirke. Jeg håber, I har haft en dejlig jul og nyder jeres ferie. Nu vil vi lige starte med en sang. When night has fallen, when fear is calling, still you're calling me. When faith is lost, my mind says I'm not good enough, God, you're enough for me. I've decided I'm not giving up, 'cause you won't give up on me, you won't give up on me. You have started until it is complete. When my mind says I'm not good enough, God, you're enough for me. I've decided I'm not giving up, 'cause you won't give up on me, you won't give up on me. Your love is holding on and it won't let go. Feel it breaking out like an echo. Your love is holding on and it won't let go. I feel it breaking out. I've decided I'm not giving up, 'cause you won't give up on me, you won't give up on me. Your love is holding on and it won't let go. I feel it breaking out like an echo. Your love is holding on and it won't let go. I feel it breaking out, breaking out, breaking out. Your love is holding on. Breaking out like an echo. Your love is holding on and it won't let go. I feel it breaking out like an echo. Velkommen til Åben Kirkes gudstjeneste her til formiddag. Vi håber, I har haft en mega god jul her den 24. Og ja, hvad er det nu, jeg skal sige? Ja. Er det dig? Ja, og ved du hvad, jeg håber, I sidder i forventning til at have en fantastisk gudstjeneste i dag. Jeg tror, det bliver super godt, og jeg håber, I alle sammen har nydt den her jul og faktisk mindes Jesus. Og lad os prise ham i dag og løfte ham op også i dag i den her tid mellem jul og nytår. Så jeg vil bare gerne bede en bøn, og så kan I bare tune ind sammen med mig på, at Jesus han er sammen med jer i jeres stuer lige nu. Så kære far, tak fordi du er nærværende hos os. Tak fordi vi kan sætte fokus på dig igen i dag, far. Jeg takker dig og priser dig for, at vi får et møde med dig. Og du kommer og møder hver enkelt, som sidder lige præcis, hvor de sidder i deres stuer sammen med deres familie, far. Lad dem opleve din tilstedeværelse så stærkt, og lad os opleve, at du er med os i dag, far. Vi priser dig og takker dig for endnu en dag med dig. I Jesu navn. Amen. Jeg tror, at I skal være i forventning i dag, fordi i dag der skal vi høre fra selveste lead pastor, Thomas Christensen.
Thomas skal tale til os, og vi glæder os så meget til at høre, hvad han har på hjerte, og hvad han har fået til os i dag. Jeg håber også, I er forventning til faktisk at få noget ud af i dagen i dag. Nogle gange, så, når man sidder på livestream, så kan man godt være sådan lidt on and off, men jeg synes bare, I skal tune ind og være på og være med, og være i forventning til, at Gud han faktisk skal give jer et ord lige præcis ind i jeres liv i dag. Yeah. Yes, til alle børnene, der er med, så vil vi have noget børnekirke, som også er online, og vi vil lægge et link op på vores Facebook-side eller YouTube, som hedder Åben Kirke København. Yes. Okay. Let's go. Worship. Darkness, you have filled me with peace. Give mercy, you're my help in time of need. Lord, I can't help but say, faithful you are. It's your faithfulness, and I will rest in your promises. My confidence, yeah, is your faithfulness, and I will rest in your promises. My confidence, yeah, is your faithfulness. Faithfulness, and I will rest.
faithful, faithful, forever you will be. Oh, faithful you are. Mm-hmm. And all your promises are yes and amen. And all your promises are yes and amen. Faithful, faithful. Christ the Lord will give, will
give you all the glory, Jesus. Oh, you alone are worthy. We'll give you all the glory. We'll give you all the skabelsen har du planlagt, min sjæl ved ånden. Du tog min fejl og min svage, du bar et kors for min skam. Tung var den søn, du skulle bære. Sjæl vil jeg overgive alt jeg er.
proklamere den her sang igen. Jeg står, men jeg fornemmer bare, at der er folk derude, som simpelthen bare har fået en mavepuster, og du ligger ned følelsesmæssigt, psykisk. Du er helt under gulvbrædderne, men lige nu, så ønsker jeg at tale til dig. Jeg ønsker at tale til din ånd, og så ønsker jeg, at himlen ligesom sætter de her stødpuder på dine drømme, på dine visioner, på dit helbred, uanset hvad det er, som har ramt dig omstændigheder. Så lige nu så taler vi til de ting, og vi taler til dit åndsmenneske, og vi siger, rejs dig i Jesu navn. Stå i den autoritet og styrke, som Kristus har givet dig. Paulus han sagde, alt formår jeg i ham, som giver dig kraft. Du skal ikke gøre det i dig selv, du skal ikke gøre det i din egen styrke, men du kan gøre det i hans styrke. Så rejs dig nu. Bare tag imod og proklamer den her sang, og selvom du måske ligger der og ikke kan rejse dig i din egen styrke, så ved den her proklamation, så taler vi til dig, vi taler til din drømme, vi taler til alt, som der er i dig. Rejs dig i Jesu navn. Stå i hans autoritet. Stå i hans kraft. Og bare tag imod alt det, som himlen har til dig nu, så jeg forløser al himlens kraft og autoritet. Og vi synger, at vi står i din kraft. Vi står i din kraft, ikke i os selv. Tak, at vi lige nu kan proklamere, at du forvandler alt. At du forvandler alt. Lad os synge det her igen. Jeg står. Jeg står. Tak, Jesus, at du giver opmundring til hver eneste nedbrudt. Tak, Jesus, at du giver lægedom til hver eneste syg person. Tak, Jesus, lige nu, at selvom vi ikke fysisk er sammen, så tak, at du kan bevæge dig i hver eneste rum. Du kan forandre ting, som alle i det her er umuligt. Men det, som er umuligt for mennesker, det er muligt for dig, Gud. Så tak, at vi bare kan tage imod alt det gode, som du har til os. Og tak, at uanset hvordan julen har været, uanset hvordan vi har fået slået al luften ud af os, så takker vi dig for, at du selv kommer den her formiddag, og du taler til os, til vores hjerter, og du opmuntrer, og du giver os lige det, vi har brug for. I Jesu Kristi navn. Amen.
Amen. Amen. Wow, wow, wow. Tak til Åben Kirke Band Lovsang. Altid en fornøjelse. Altid stærkt, uanset om vi er sammen in person. Det er vi jo selvfølgelig, det er også dig her. Men eller om du ser med online, så håber jeg, at du fornemmer, at Gud han ønsker at gøre noget også i dit liv den her formiddag. Det er jo virkelig en meget, meget anderledes jul, som vi har gang i lige nu. Og titlen for det, jeg vil tale om, det er egentlig det her. Når julen bliver ændret. Jeg ved ikke, om du har haft en jul, der er blevet ændret. Vores juleplaner blev ændret ret så meget. Vi havde alle mulige planer, som jeg tror, de fleste har. Men vores planer blev ændret, ligesom mange andre. Og det er faktisk ikke første gang, at julens planer blev ændret. Men helt tilbage til den første jul, så blev tingene faktisk ændret ret så meget. Og i Lukas evangeliet, kapitel 1 og vers 28-30, der er der, vi lige skal bevæge os lidt rundt her i den her tale. Der står sådan her. Jeg skal arbejde lidt på mine fingerkræfter, kan man. Der står sådan her. Da Gabriel kom til hende, sagde han, fred være med dig. Du er elsket af Gud, og han har store planer med dig. Maria blev forbløffet over de ord og spekulerede på, hvad meningen kunne være. Vers 30 siger, vær ikke bange, Maria, sagde englen, for du er udvalgt af Gud. Prøv lige at dvæle over de her vers. Jeg ved ikke, hvad der er blevet ændret i dine planer, i dit år. Måske har du tænkt, jeg skulle have blevet i sengen i dag. Jeg skulle have blevet i sengen hele det her 2020. Alle tingene er bare gået i vasken. Alle planerne er blevet ændret. Og nu troede vi lige, tingene var ved at komme i gang igen. Og så blev det hele lukket ned igen. Tingene bliver ændret. Men hvis du prøver at tage de tre vers her, og bare synke lidt over dem. Bare lige meditere lidt over dem. Englen siger til Maria, fred være med dig. I den her jul, der siger Gud til dig, fred være med dig. Og så siger han videre, du er elsket af Gud, og han har store planer med dig. Jeg ved ikke, hvilke store planer du havde for din jul, for din familie, for dit arbejde, for alle de her ting, men lige pludselig så røg mange af de planer i vasken. Men Gud, han elsker dig stadigvæk. Gud har stadigvæk store planer for dig, uanset hvad omstændighederne siger. Og så står der sådan her, vær ikke bange, Maria. Du kan sætte dit eget navn ind. Hvis du hedder Maria, skal du selvfølgelig bare sætte det ind. Vær ikke bange, Maria, fordi du er elsket. Du er udvalgt af Gud. Så vi er elsket af Gud. Han har store planer med os, og vi er udvalgt af ham. Og så står der to gange, fred være med dig, og vær ikke bange. Og det er fantastisk i den her tid. Du behøver ikke at være båret af frygt over alle de her ting, som selvfølgelig skal vi tage det seriøst, det der foregår omkring os. Selvfølgelig skal vi holde afstand, og vi skal holde modet op og holde smitten ned, som statsministeren sagde. Men en ting, vi ikke skal gøre, det er, at vi skal tillade frygten, den overtager vores sind og vores tanker. Vi skal lade Guds fred bevare vores tanker og beskytte vores hjerte. Mange har sunget den her sang til jul. Salig fred, himmelsk fred, toner julenat herned. Og så videre, så videre. Ikke? Men for mange af os, der har det ikke været en fredelig jul. For mange af os har det ikke været en himmelsk fred eller en salig fred. Der har der været skænderier, de gamle konflikter er kommet op igen. Og de ting, vi havde håbet på, at skulle have ændret sig, er lige pludselig det samme igen. Der er så mange ting, som vi håber på. Og det, som jeg ønsker med den her tale i dag, det er at give dig nogle værktøjer i forhold til, hvad skal vi gøre, når tingene ændrer sig? Hvad skal vi gøre, når tingene ikke lige går efter planen? Julehistorien, det er en historie, hvor alles planer blev ændret. Og den oprindelige historie her, der har du forskellige typer, du har forskellige mennesker, som deltager i julens første historie. For eksempel har du Maria og Josef. Her har du et ungt par, de var forlovet. Så kommer der en engel først til Maria, derefter til Josef og siger, hey, jeg har en ny plan til jer.
Det er en plan i tre dele. Nummer et, Maria, du bliver gravid. Det bliver ikke Josef, der er faren. Nummer to, så bliver det faktisk en jomfrufødsel, det er ikke set før eller siden. Helt uden, at der har været seksuel samleje, så bliver du gravid. Så i øvrigt, barnet i din mave bliver verdens frelser. Så jeg ved godt, I havde nogle andre planer, nogle andre idéer med jeres tur som forlovet, og I skulle hen og møde Josefs forældre i Bethlehem. Men nu bliver det noget andet, som der sker. En anden karakter, en anden type, som du har i julehistorien, det er en fyr, der hedder Kong Herodes, eller han hedder Herodes titlen, titlen er konge. Kong Herodes, han var sådan en control freak. Han elskede at have styr på tingene, og han var så magtsyg, at på et tidspunkt slog han både sin mor ihjel, fordi han var bange for at miste kontrollen. Han slog sin hustru ihjel, han slog sin svoger ihjel, han slog to af sine sønner ihjel. Og i julehistorien her, når han finder ud af, at han er ved at miste kontrollen, fordi der er en ny konge, som kommer til verden i Bethlehem, så ender han ud med at slå alle drengebørn ihjel under 2 år i den her by, Bethlehem. Det gik ikke helt, som han havde tænkt sig, eller som havde planlagt. Hans planer blev ændret. Så er der de religiøse ledere, som havde gået og bedt i mange hundrede år om, at der måtte komme den her messias, som måtte udfri dem fra romernes undertrykkelse, som måtte gøre noget, at de oplevede at komme ind i frihed igen. De havde nogle forestillinger om, hvordan den her messias skulle komme og etablere et jordisk kongedømme. Ikke en åndelig messias, som Jesus han var, da han kom alene. Og Jesus han kom, så begyndte han at sige ting som, elsk dine fjender. Gør godt imod dem, der vil dig ondt. Bed for dem, der forfølger dig. Besvar ondt med godt. Elsk din næste som dig selv. Altså ikke en messias, som med magt ville smide romerne ud af Israel. Så de havde nogle helt andre planer, som blev ændret. Så har du kroejeren, som ikke havde regnet med, Bethlehem blev fuldstændig udsolgt, både på hotels.com og booking.com. Alle platformene var optaget, alt var simpelthen fuldstændig væk. Der var ikke plads nogen steder. Så var han lidt kreativ og begyndte at lave et ekstra rum ude i stallen sammen med alle fårene, æsler og får og alle de her ting. Og der kom verdens frelser til verden i en stald. Jeg tror, Maria har været rimelig sur på Josef. Hey, jeg troede, du havde bestilt et værelse. Altså, hvor svært kan det være med alle de her apps og alle de her forskellige booking-platforme? Du skulle jo bare, du kunne have taget et Airbnb, hvis alle hotellerne var booket. Josef, come on, at føde Jesus i en stald. Det var ikke lige sådan, jeg havde forestillet mig. Min første fødsel skulle gå af vejen. Er dine planer gået i vasken? Er dit år været et år, hvor du måske bare skulle have trukket dynen over hovedet, og så set frem imod 2021. Ordsprogenes bog, kapitel 19, og vers 21, siger, mennesket ligger et utal af planer, men det er Herrens planer, der lykkes. Det vil sige, hvis du går i partnerskab med Gud, og søger ham også for, hvad hans planer for dit liv, så kommer du til at leve et liv, hvor det lykkes med de planer. Mange gange har vi som gode idéer, og jeg havde personligt forestillet mig, at 2020 havde forløbet meget anderledes, end det gjorde, det skal jeg være helt ærlig at sige. Da corona ramte os, der var vi 6 måneder gamle som menighedsplantning, som kirke. Jeg troede faktisk, det her det ville være slut på åben kirke. Men fordi Gud han er så kreativ, fordi Gud han er så stor, han havde en anden plan, at han ville bruge den her krise til at føre os som fællesskaber, som kirke, langt længere, end vi nogensinde ville have kunne gjort i Thomas' planer, i Thomas' tanker. Så når Gud han har nogle planer, så vil det lykkes, og det samme gælder også for dit liv. Der er 3 sandheder fra den her historie, som jeg bare lige vil hive frem her til formiddag, og de 3 sandheder er også ting, vi finder i den her julehistorie. For det første, så kan Gud møde mig midt i ændrede planer. Det gælder også for dig. Gud kan møde dig midt i ændrede planer. Gud kan møde dig,
Selvom planerne er ændret, selvom julen er måske gået i vasken, og alt hvad du har forestillet dig er anderledes. Gud, han kan møde dig lige der. Og der står i vers 28 i Lukas kapitel 1, da Gabriel kom til hende, sagde han, fred være med dig. Gud, han ønsker at sige os til dem også, som er her i rummet i dag, og til jer, der følger med online, fred være med dig. Gud, han ønsker dig at møde dig midt i ændrede planer. Der ønsker han at vise sig selv for dig. Han ønsker at åbenbare sig selv for dig. Han ønsker at sende engle, måske rigtige engle, men også måske mennesker, som kommer med hans fred. Han ønsker, at du skal være en, der går med hans fred til andre mennesker. Det blev sagt engang, at Gud, han hvisker i vores glæde, og han råber i vores smerte. Der er mange, der har hørt Gud råbe i 2020. Der er mange, der har haft smerte, har mistet arbejde, har mistet nogen, som de holdt af til den her forfærdelige sygdom. Men Gud, han ønsker at møde os lige midt i der, hvor vores planer bliver ændret. Og Guds plan for Maria og Josef var så utrolig, så fantastisk, så latterlig ud over det sædvanlige. Tænk så, det Gud han ønskede at gøre igennem dem, det var så meget mere crazy, end det de selv havde forestillet sig. Og så bliver der sendt en engel til dem og siger, hey, vi har lige ændret lige lidt i planerne. Når Gud han kommer med sådan nogle forandringer også i Maria og Josefs liv, der her var det Gud, der kom med forandringer. Det er ikke altid, at de ændringer, de forandringer, der sker, er godt, eller noget Gud, han bringer til os. Der kan være mange ting, voldtægt, overgreb, cancer, sygdom, Alzheimer's, meget andet, er ikke Guds vilje. Det er menneskets ondskab og alle mulige andre ting, som fører de ting med. Det er ikke Guds vilje for dig at være syg. Men i den her historie, så var det faktisk Gud, der havde ændret planen for Maria og Josef. Så når han ændrer dine planer, så er det fordi, han ønsker at få din opmærksomhed. Han ønsker at møde dig midt i dine ændrede planer. Ønsker han, at du kan møde ham. Den anden ting, som vi finder i den her julehistorie, det er, at Gud han har gode planer for mig. Gud han har gode planer for dig. Er du klar over det? Jeg ved ikke, om din økonomi ser fuldstændig håbløs ud efter det her år. Jeg ved ikke, om dine relationer ser fuldstændig crazy ud efter den her jul. Men Gud, han ønsker at fortælle dig, at han har gode planer for dig. Englen sagde til Maria her, du er elsket af Gud, og han har store planer for dig. Min ven, du er elsket af Gud, og han har store planer for dig. Jeg elsker Jeremias 29:11, som siger, for jeg ved, hvilke planer jeg har for dig, siger Herren. Planer om lykke, ikke ulykke. Planer om en fremtid og et håb. Jeg ved ikke, hvad dine omstændigheder fortæller dig, dit arbejde fortæller dig, dine relationer fortæller dig. Jeg ved ikke, hvad der foregår omkring dig, men en ting ved jeg, det er, at Gud, han har gode planer for dig, min ven. Han har planer om lykke, ikke ulykke, men han har planer om en fremtid og et håb. Og Maria og Josefs plan, det var jo egentlig bare, at de skulle giftes. De skulle ligesom løbet af nogle år måske have et barn, og tingene skulle bare køre stille og roligt. Men Gud han sagde, nej, jeg kommer til at bruge jer. Jeg ændrer planer en lille smule, men det er endnu bedre planer. Jeg kommer til at bruge jer på en måde, så for altid vil folk huske tilbage på jer og på jeres tro. Jeg har bedre planer for dig. Og Guds planer er meget mere, er noget, som giver meget mere til os. Det er noget, som er meget mere givende for dig og for mig. Det er en nøgle til betydning. Det er en nøgle til tilfredshed. Det er en nøgle til, at der, hvor du går, jamen, der vil du opleve, at der er større betydning med dit liv. Du vil opleve, når du vågner om morgenen. Jeg gør det omkring Åben Kirke, de ting, vi har gang i her, hvor jeg bare vågner om morgenen og er bare begejstret og tænker bare, yes, det var derfor, jeg var sat på jorden, for at være med til at bygge noget, som Jesus sagde, han vil bygge, nemlig sin kirke. Og Gud ønsker det samme for dig, at du vågner hver morgen med bare en fornemmelse af bestemmelse. Du vågner hver eneste dag og bare siger, hey, jeg ved, at Gud han er med mig. Jeg ved, at Gud han er for mig. Jeg er elsket, og Gud han har gode planer for mit liv. Det er det, som jeg ønsker, hvis du glemmer alt andet, jeg siger i dag, så tag det med, at Gud han er for dig. Han er ikke imod dig. Gud han har gode planer for dig. Så Maria, hun havde den her jomfrufødsel.
Og jeg tror, i de her 9 måneder, hun er gravid, hun er forlovet, hun er ikke engang lov til at være sammen med nogen på det her tidspunkt. Og alligevel går hun rundt. Jeg tror, folk har gået og kigget på hende og skuglet lidt. Ja, ja, du siger, det er Gud, der er kommet over dig helt sikkert. Ja, ja, det tror vi på. Ja, ja, det må du længere ud på landet med. Så hun har gået med den her hånske øjne, der har kigget på hende i 9 måneder. Og så som højgravid, der siger Josef, nu skal vi lige, ja, du ved godt, min familie er fra Bethlehem, så vi skal lige rejse derhen. Jeg ved godt, du er højgravid, men jeg har fået fat i, ikke en Tesla, men et æsel. Så det her æsel kommer til at transportere dig derhen. Og igen, jeg tror ikke, at det var den fødsel eller den start på at være mor, som Maria havde kunne forestille sig. Jeg tror, hun igen og igen, så hun bare sagde, Gud, hvorfor gjorde du det her på den her måde? Hvorfor ventede du ikke til, at jeg var forlovet eller gift med Josef, så folk måske bare troede, det var ham, som var faren? Eller Gud, hvorfor skulle det være på den her måde? Men det, som Maria, der bar hende igennem, det var, at hun vidste, at Gud har en god plan for mit liv. Så husk, at Gud, han kan møde dig midt i de ændrede planer. Og husk, at Gud, han har gode planer for dig, uanset hvad omstændighederne siger. Den tredje, den sidste ting, som jeg bare vil dele, det er, at jeg kan have tillid til Gud. Du kan have tillid til Gud midt i de ændrede planer, midt i al den smerte, alle de ting, som du måske står i. Du kan have tillid til Gud. Og i vers 30 i teksten, vi læste før, der står der, vær ikke bange, Maria, sagde englen, fordi du er udvalgt af Gud. Hey, hvor mange af os har brug for i den her tid at bare sætte på spejlet derude på badeværelset. Hey, vær ikke bange. Vær ikke bange. Du er elsket af Gud. Du er udvalgt af Gud. Han har gode planer for dig. Hey, bare bliv ved med at proklamere det. Det er Guds ord, det er sandheden for dit liv. Bare bliv ved med at proklamere det, indtil dine omstændigheder kommer på linje med det, som Guds ord siger. Det tror jeg, det er det, vi skal tage med for den her juletid og for den her tid. Det kan godt være, at vores tro er blevet testet. Men når vores tro bliver testet, og vi kommer ud på den anden side, og vi viser Gud tillid og siger, hey Gud, you got this. Da vi blev lukket ned i starten af corona, jeg tænkte, åben kirke er slut. Vi kom sammen som lederskab, vi bad sammen, og vi sagde, okay Gud, vi har tillid til, at du bygger din kirke. Du kan have tillid til Gud. Han har en vej igennem det. Vi er stærkere nu som kirke, end jeg tror, vi ville have været uden alt det her corona. Fordi Gud, han kan bruge selv dårlige ting, kan han vende om til noget godt. Jeg siger ikke, at Gud han har bragt corona ind i verden. Det tror jeg ikke. Menneskets frie vilje til at spise flagermus og rejse på ferie til det ene sted og det andet sted, og uden at isolere sig, og så sprede den her sygdom over det hele, har været med til at føre corona ind i verden. Jeg tror ikke, Gud han har noget med det at gøre, men jeg ved, at Gud han kan bruge selv dårlige ting i vores liv og vende det rundt til noget godt. Så det, jeg vil opfordre dig til i den her juletid også, det er at søg Guds ansigt, selvom du ikke kan se hans hånd. Du kan måske ikke se hans gerninger, eller han er virksom og arbejder i dit liv. Men søg hans ansigt, når du ikke kan se hans hånd. Søg hans nærvær, og så have tillid til, at han er for dig, han er med dig. Paulus sagde det på den her måde i Romerbrevet kapitel 8 og vers 28. Vi ved, at Gud kan få det bedste ud af alting, når det gælder dem, der elsker ham, og dem, som han har besluttet at kalde. Paulus, han oplevede så mange gange, at tingene gik ham imod. Han blev pisket, han blev tævet med stokke, han led skibbrud flere gange. Den her fyr, han oplevede virkelig, virkelig mange slemme, slemme ting. Men han oplevede også, hvordan Gud, han tog alle de ting, der skete i hans liv, og så vendte det rundt, så der kom noget godt ud af det. Men hvis vi sidder fast i bitterhed og negativitet og utilgivelighed, og vi bare holder fast i den smerte, i den skam, i de ting, som der rammer os i livet, så kan Gud ikke vende det rundt til noget godt, fordi du sidder fast i fortiden. Giv slip på din bitterhed, giv slip på de her ting, og så have tillid til, at Gud han er for dig, at Gud han vil hjælpe dig, at Gud han kan. Og som Paulus siger, vil du erfare, du vil vide, hey, det her, det kan Gud også hjælpe mig igennem. Det her, det kan Gud også. Jeg ved, at Gud han kan få det bedste ud af den her situation også. Det her, det er ikke gætteværk, men det er vished. Vi ved, at Gud han
kan gøre det. Vi er, har fuldstændig tillid til, at Gud han kan gøre de her ting. Jesus han sagde sådan her, Johannes kapitel 14, vers 27. Jeg giver jer min fred, og det er en bedre fred, end den mennesker kan tilbyde. I skal ikke være bange eller modløse. Jeg giver jer min fred, siger Jesus. Det er en bedre fred, end den mennesker kan tilbyde dig. Har du brug for fred den her jul? Har du brug for midt i ændrede planer, ændrede juleting, og alle dine planer er gået i vasken? Har du brug for fred, så siger Jesus, jeg ønsker at give dig en fred. Vær ikke modløs, vær ikke bange, men jeg giver dig min fred. Vil du tage imod den fred? Vil du tage imod den fred, som kun Gud han kan give? Så vil du opleve, at dit sind og dit hjerte må blive beskyttet. Fordi det er det, der sker, når Guds fred den rykker ind. Hvordan kan jeg så tage imod den her gave? Det kan du ved at åbne den. Hvis du har fået en gave, det er jo nu 3 dage siden, det har været jul, og måske har du en gave endnu, du ikke har åbnet. Den er bare flot indpakningspapir. Hvis personen, der har givet dig den her gave, så den ikke var blevet åbnet endnu, så tror jeg, de blev rimelig mopset over, at hey, jeg har givet dig den her gave. Jeg troede ligesom, at det betød noget for dig, at du ville åbne min gave og bruge den. Gud, han har det på samme måde. Han har givet dig en gave. Men du kan selv vælge, om du vil åbne gaven og tage imod den, eller om du bare vil lade den stå og samle støv. Og den gave, som han har givet dig, det er frelse, det er fred, det er frihed, det er glæde. Det er alt det, som mennesket længes efter så meget for tiden. Og den måde, du kan tage imod den her gave på, det er ligesom du gjorde juleaften. Du tog imod gaven, du åbnede den, og du tog den til dig. Du kan lige nu tage imod den gave, som Jesus han ønsker at give. Der stod, at vise mænd søgte efter Jesus den første jul. Hvis du er vis, så søger du stadigvæk efter Jesus, også den her jul. Vise mænd søger stadigvæk efter Jesus. Og dem, som finder ham, de kan også modtage den gave, som han ønsker at give. Lad os læse det her kapitel igen. Så vil jeg gerne bede en bøn for dig, som sidder og følger med og har brug for det her, den her fred. Der står i Lukas evangeliet kapitel 1, og vers 28-30. Da Gabriel kom til hende, sagde han, fred være med dig. Du er elsket af Gud, og han har store planer med dig. Maria blev forbløffet over de ord, og hun spekulerede på, hvad meningen kunne være. Vær ikke bange, Maria, sagde englen, for du er udvalgt af Gud. Hvis der er nogle ting, Gud han ønsker at sige til dig den her formiddag, så er det, vær ikke bange. Jeg giver dig min fred. Fred vær med dig. Du er elsket. Du er elsket. Jeg har gode planer med dig. Du er udvalgt. Når Gud han er for dig, hvem kan så være imod dig? Gud han elsker dig, og han ønsker, at du skal opleve midt i de her ændrede planer, midt i den her mærkelige situation, vi alle sammen befinder os i. Der ønsker han, at du skal opleve den fred, som kun han kan give. Vil du åbne dit hjerte og sige, Thomas, jeg vil tage imod den her fred. Måske har du kendt Jesus før, men du er kommet på afstand af ham. Lige nu, så kan du sige ja til ham. Lige nu kan du åbne dit hjerte for ham og sige, Thomas, jeg vil sige ja til den her Jesus. Jeg vil sige ja til den her fred. Måske har du aldrig kendt Jesus, og du har sådan set aldrig været kristen, eller ligesom haft en personlig relation med Jesus. Men det kan være at blive dit lige nu. Du kan bare sige, Thomas, jeg vil tage imod det her. Og så vil jeg bede en bøn for dig, som ønsker at åbne dit hjerte op og tage imod Jesus. Måske har du kendt ham før og kommet på afstand af ham. Lige nu er dit øjeblik til at sige ja til ham. Jesus, jeg takker dig for hver eneste person, som ikke kender dig, som ikke har en personlig relation med dig. Tak, Jesus, lige nu, at de må opleve en fred, som overgår al forstand. At det må fylde deres sind. Det må fylde deres hjerte. Tak, Jesus, at når vi med vores mund bekender, og vi med vores hjerte tror, så skal vi blive frelst. Tak, Jesus, at lige nu er der masser af mennesker derude, som oplever din frelse, som oplever din fred. At når vi proklamerer, at Jesus, du er Herre, at vi åbner vores hjerte op for at modtage fra dig, så tak for, at din fred, som overgår al forstand, med at bevare vores sind og beskytte vores hjerter. I Jesu Kristi navn. Amen. Jeg vil også gerne bede for dig, som sidder derude, og du kender Jesus, du har en relation med ham, men den her jul har været vanskelig for dig. Der er kommet sygdom, der er kommet måske tab, dødsfald, andre ting.
som har gjort det her et virkelig, virkelig svær jul for dig. Må jeg ikke have lov til at bede en bøn for dig også, om at fredens Gud må bevare dig. At du må opleve, at han er med dig. Han stadigvæk har gode planer for dig. Jesus, han ønsker, at midt i ændrede planer, så ønsker han at møde dig. Jesus, han ønsker at fortælle dig, at han har gode planer for dig. Og den sidste ting, det er, Jesus, han ønsker, at du skal have tillid til ham. Have tillid til ham. Jesus, jeg takker dig for hver eneste person, som særligt har brug for frihed og for fred. Som har brug for, at du lige nu bare omslutter dem med alt det, som himlen kan give. Tak, Jesus, at du må være tættere på dem nu, end hvis jeg var der fysisk. Jeg kender ikke alle omstændigheder og situationer. Jeg kan ikke være i alle de lokaler lige nu, Jesus, men tak, at det kan du. Du kan gå ind i hver eneste omstændighed. Du kan gå ind i hver eneste hjerte. Du kan møde, og du kan forandre alt. Så lige nu, Jesus, så takker dig for, at du bare møder mennesker derude. Tak, Jesus, at du møder mennesker derude, som har brug for din fred, for din glæde, for din kærlighed. Lige nu taler vi til sygdom. Forsvind i Jesu navn. Vi taler til depression. Forsvind i Jesu navn. Tak, at din fred, som overgår al menneskelig forstand, må beskytte og bevare dem i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Bare tag et øjeblik og bare tag imod fra Gud. Bare sid, måske bare løft dine hænder frem, mens lovsangerne lige lovsynger lidt, så bare modtag fra himlen. Gud, han ønsker bare lige, vi skal blive her et øjeblik, og du skal modtage fra ham. For hver det løfte, du har talt over os. Tak fordi vi kan tage imod din tillid, far. Du er så trofast, og vi vækker bare en tillid op til dig og løfter dig op lige nu. Lad os synge det her. I will rest, vi vil hvile i din fred, Jesus. My confidence is your faithfulness.
fantastisk. Hans løfte over dig, det er i virkeligheden. Det er virkelig yes and amen, det er det, jeg vil sige. Det er virkelig yes and amen. Alt ind over dit liv. Hvis du oplever, at du i dag har sagt ja til Jesus, eller du faktisk bare har behov for at have nogle snakke med nogen fra vores kirke, så tag kontakt til os. Der er flere præster, som gerne vil være med til at snakke med dig, være med til at gå i den vandring med dig, det er at følges med Jesus. Det tror vi på, at vi har behov for et fællesskab. Det er derfor Gud, han har skabt sin kirke, fordi vi har behov for hinanden i den her vandring. Så tag kontakt til os. Vi er både på Facebook, og du kan finde vores telefonnummer også på vores hjemmeside. Så ræk ud til os, hvis du har behov for det. Ja, hvis du også gerne vil have nyhedsbrev, eller vil bare generelt vil vide mere om Åben Kirke København, så kan du også gå ind på vores Facebook-side og læse mere om det. Yeah, og vi går en rigtig, rigtig spændende søndag i møde. Vi går ind i et nyt år lige om lidt, og det er vi rigtig, rigtig spændt over, fordi vi tror på, at 2021 det bliver et helt nyt år. Vi tror virkelig på, at det bliver et fantastisk nyt år, og du kan være med igen. Vi er på den 3. januar kl. 11 lige her. Live på din Facebook eller på YouTube, så det bliver sindssygt godt. Og jeg tror også, at du skal huske, hvis du ikke var med den 24. der havde vi faktisk syngt julen ind, et arrangement, hvor vi havde gæstemusikere ind, og det var virkelig, virkelig en festlig dag, hvor vi var med til at fejre Jesus og bare have glæde midt i den her tid. Så hvis du ikke har set det, så kan du stadig se, det ligger på vores YouTube og på vores Facebook, så vær opmærksom på det. Du kan gå ind og finde det fra den 24. og så kan du lige nyde de sidste juledage, inden vi går ind i det nye år. Og så vil vi ellers bare ønske jer alle sammen et godt nytår her til start, inden vi går ind i det. Herfra Åben Kirke København. Rigtig, rigtig godt nytår. And all I see is the battle. You see my victory. The mountain, you see your mountain move. And as I walk through the shadows, your love surrounds me. Oh. And there's nothing to fear now, for I am safe with you. Before